always been kind. You've always been there for me. You guide me on your path, and you never leave me alone. 'Cause you are the shepherd who guides your flock, who cares with a loving heart. You've said that you will stay with us until the very end of days. Vi har et par i den varme stol i dag, og det betyder, at vi laver noget parterapi, noget rådgivning for par, og vi har så haft en samtale med det par, som er her i dag, og de vil gerne hænge lidt på her, mens vi efterbearbejder og kommenterer lidt på, hvad vi snakkede om. Ja. Både sidste gang, vi havde en samtale med dem jo, her for en uges tid siden eller sådan noget. Ja. Så jeg tænker, at de har fået tid til at processe lidt af det, som kom frem. Det var faktisk en meget intens stund, vi lige havde der. Ja. Så de sidder herovre i den varme stol, som vi kalder det, og som vi faktisk kalder hele programmet. Så nu vil vi prøve at høre lidt fra dem. Så hvordan er det gået siden sidst med jer? Det er gået godt. Ja, det synes jeg. Kunne I bruge det til noget? Alle vores bevingede ord der. Der var meget at tage fat på. Og også det, at der er meget at tage fat på. Det betyder, at det virkelig er... Man har ligesom fået nogle redskaber i hånden, som man pludselig kan bruge, ellers så står man jo ligesom og ikke rigtig, hvordan kommer vi videre. Ja. Det var sådan, vi stod inde i, vi talte med jer. Hvordan kommer vi videre her? Og så kom jeg igen det ene redskab efter det andet, så det var ligesom, okay, godt, lad os lige prøve den her. Altså, jeg mest det der med at være ægte. Det kan jeg i hvert fald mærke. Det rørte mig virkelig. Så I har fortalt os, at I har været gift i 20 år. Så der er løbet noget vand i åen, kan man sige, og så lander man der. Man plejer jo at sige, at der er lidt krise der ved 7 år, og så igen ved sølvbryllupsalderen nogle gange, så er der nogen, der giver op på den tid. Men det skal I jo helst ikke jo. Så det er jo meget godt at tage det lidt i opløbet der ved 20 år efter. Så ja, kan du huske, hvad vi snakkede om, Lars? Ja, det var i hvert fald noget med at ikke komme ud med det, som I havde i jer, ikke? Altså, det var... Der var ligesom mange ting, mange gamle sår, som sad, som ikke rigtig var blevet løst op, og der var noget med en stor bunke af ting og sager, som der var brug for at komme lidt ned i. Det var den bunke, du snakkede om, det kan jeg godt huske. Prøv at sige lidt om det, fordi det synes jeg, det var jo lidt af en aha-oplevelse for det par her i virkeligheden, at der var så meget. Og det er jo også nok det, der ligesom sker, at man dækker det lidt til, fordi hverdagen skal gå, og man gider ikke have problemer hele tiden, og så bliver man jo nok lidt overfladisk i virkeligheden. Ja. Men det bliver problemerne jo ikke løst af. Ja, altså det man i hvert fald kom frem sidste gang, det var jo ligesom, at herren i fællesskabet, han ligesom, i parskabet der, han følte ligesom, at det var svært at vinde en sejr, og ligesom aflevere noget, som landede 100% over på dig, ikke? Altså, så det var ligesom blevet til en stor bunke af nederlag, hvor det egentlig virkede som om, det galt faktisk bare om at, kan jeg ikke bare få lov at vinde en sejr nu? Altså, er der ikke et eller andet, jeg kan sige, som du kommer til at tage imod af hjertet? Altså det, vi støder på ofte, det er jo særligt også det omkring manden, ikke? At de har succes på arbejdet, og der kører det bare derudad, og de kan have chefstillinger, og de kan have alle mulige ting. Når de så kommer hjem, så er det ligesom en vis anden person, der har kasketten på, eller hvad skal man sige, ikke? Og det er jo også fint nok. Altså,
vi kvinder er jo super gode til at styre, kan man sige, ikke? Og få noget til at ske. Det har du i hvert fald ikke problemer med, at jeg ordner alt det huslige, og ja. Det kan vi jo godt lide, også mænd i virkeligheden. Ja, altså, jeg tror, og på hjerte, hvad der skal ske, eller ja. Vi elsker at have en glad kvinde, som bare styrer det hele, fordi der er mange detaljer, som vi ikke går ind i, og som vi ikke interesserer os for. Vi interesserer os måske mere for de store linjer, og at skibet sejler i den rigtige retning. Jeg skal ikke spørge dig, hvad du vil have til mad at spise, eller hvornår vi skal spise, eller sådan noget lignende. Det vil du gerne have at vide. At regner der med, der kommer vand af os. Lige præcis, sådan er det. Ja, vi er også lidt den gamle skole. Jeg ved, hvordan helt på unge mennesker, de klarer det der, men det er jo lige meget sådan set. Dem vi typisk har haft i rådgivning og har i rådgivning, det er jo der omkring. Er det ikke sådan lidt fra 30 til 50 eller noget af den stil? De fleste, ikke? Jo. Så det er altså der, hvor der stadigvæk er håb, hvor man ikke har opgivet, og så bare kører på rutinen, ikke? Og lever hver sit liv. Så det er også der, der tit er krise inden, der hvor børnene bliver store, ja, og så sidder man alene tilbage 2 forældre, og hvad har vi så egentlig sammen nu? Ja. Altså, det er vi ligesom været sammen for børnenes skyld i mange år, ikke? Og så lige pludselig, så tænker man, hvad? Bliver det mere tomt, og så skal man til at komme hinanden ved i virkeligheden, ikke? Ja. Men jeg synes, at jeg var alligevel overrasket over den store bunke, som I havde, og som du også spottede ret hurtigt, hvor du ligesom begyndte at bore dig lidt ind. Jeg synes, det var et fascinerende øjeblik der, hvor du, Lars, du ligesom begyndte at virkelig udfordre ham. Ja. Det kunne vi godt snakke lidt mere om, fordi det var altid 2 sider, ikke også? Så man kan jo zoome ind på hvad som helst, han har sagt flere ting, men det her, det var sådan meget specielt, meget fascinerende, det her med, hvor det virkelig gik op for ham, for dig, hvilken bunke du egentlig havde, som du egentlig ikke havde taget hul på. Ja. Så hvad var det egentlig for en bunke? Hvad var der i den bunke? Ja, jeg synes, sådan tit så er det faktisk kun få ting, ikke? Man synes på en måde, man har så mange forskellige problemer, og altså, men de følelser, det sidder tit i den samme slags situationer. Og jeg synes, at det her tilfælde, der synes jeg, det bliver meget klart, det der med, at du sådan set virkelig bare ikke følte dig respekteret, fordi du følte ikke, du kunne komme op til overfladen. Altså, du kunne ikke aflevere noget, og da vi ligesom snakker om det, så var du meget sådan, ja, det er sådan, det er, det er præcis sådan, det er, ikke? Fordi, altså, du har bare levet et langt ægteskab, og du har prøvet mange gange, og sådan egentlig har noget på hjertet at sige noget til din kone, men du følte vel egentlig, at du nærmest aldrig var lykkes med at få landet et eller andet. Og hvis det så var landet, så gik der 2-3 dage, og så kom du tilbage, og så var det ikke landet alligevel, så skulle vi alligevel vende det om, ikke? Og det tror jeg var den bunke i det her tilfælde, altså nu vil jeg simpelthen have lov til at bestemme et eller andet, ikke? Ja, det er rigtigt. Det var det, du sagde. Altså, han havde bare brug for at bestemme et eller andet. Ja. Det var faktisk lige meget, hvad det var, ikke? Jo. Og det er jo egentlig lidt skrækkeligt at tænke på, at det er sådan, men jeg tror, det er totalt rigtigt, at vi kvinder, vi kan godt tage imod noget altså på en god dag, ikke? Altså, men så er der gået nogle dage, hvis vi så lige har bearbejdet det i vores følelser, der kommer et eller andet op i følelserne, så ligesom, det du sagde den dag der, eller hvordan, og så videre. Og så begynder ligesom forfra, ikke? Ja. Og det er jo også det der berømte, altså, hun får ret, og han får fred. Altså, det er jo sådan noget, man siger, ikke? Jeg tror, at mænd, de kan rigtig godt lide at få fred. Altså, så, okay. Hvis det så viser sig over årene, at han ikke kunne lande noget, jamen, så bliver det også en vane, ikke? Og nu lyder det selvfølgelig som om, at manden i det her tilfælde ligesom er en ren engel og er ret i det hele. Men det er jo en mekanisme, som der sker, altså hvor det er meget vigtigt for manden at føle sig respekteret. Virkelig. Jeg tror, altså faktisk, virkelig tror jeg som mand, at vi elsker, når vores kvinde styrer. Og vi elsker at se en lykkelig, og bare fuld gang i den, og vi har egentlig slet ikke lyst til at beslutte en masse ting, altså om alle mulige ting, som vi ikke
sikkert som mænd heller ikke synes er så afgørende eller vigtigt, så gør vi bare det, som passer vores kvinde, og det er vi egentlig super lykkelige ved. Men det, som virkelig gør ondt ind i en mand, det er, hvis man ikke føler sig respekteret. Virkelig. Og det tror jeg, det var blevet til lidt et kompleks her, at hvis jeg aldrig kan få lov, hvis jeg har den her følelse af, at jeg nærmest aldrig har kunne lande noget, så kan jeg simpelthen ikke føle, så har jeg ikke, altså så min selvrespekt går i stykker, altså hvis ikke det kan lade sig gøre mig at komme igennem med en eller anden ting. Og det kan jeg forestille, at der er mange mænd, der sidder med den fornemmelse. Altså vi plejer at sammenligne det med en kvinde, at hvis ikke hun føler sig elsket, så er det det samme som, at manden ikke føler sig respekteret. Men det tror jeg ikke med min erfaring med mange 100 ægtepar over de sidste mange år. Der tror jeg ikke, det er fordelt sol og vind lige her. Nej. Der tror jeg mere, det er kvinderne, der har siddet og grædt og haft noget imod mændene og ikke følt sig elsket, og så kan han ikke blomster, og så kan han de forkerte blomster og alt det der, ikke? Men tilsvarende, at han ligesom, hvad skal man sige, havde ret til at være lige så, hvad skal man kalde det, ikke krænket, men virkelig føle, at han ikke var respekteret lige så meget, som hun følte, hun ikke var elsket. Og det er jo bare det, vi kommer tilbage til igen og igen, stort set i alle par. Du skal synes, jeg er smuk, og at jeg skal vide, at du elsker mig. og du skal bare vide, at jeg er stolt af dig, og er du dog en fantastisk mand. Altså, jeg er så stolt af dig. Tak. Og så, det bliver man glad. Så har vi det godt. Altså, og det så kan man prøve at lave om på alt muligt mand og kvinde, men altså, det kan de aldrig få overbevist mig om, at det er blevet lavet om. Nej, det tror jeg ikke. Fordi det er bare sådan, det fungerer. Ja, det er det. Så det. Men der fik I noget gennembrud på en eller anden måde ved, at I fik snakket om de her situationer. Fik du så landet noget, synes du, efterfølgende? Ja. Da vi havde afsluttet vores samtale. Ja, det synes jeg. Det var ligesom om der kom et par ting op, som jeg tænkte på, som jeg talte om, og så kom der bare lige ud, uden at filtre, altså ikke at jeg bare, altså hvor jeg bare kunne mærke, det her, det var noget, jeg havde på hjertet, og så kunne jeg bare sige det klart og tydeligt, og opleve, at det lander hos den anden, faktisk med det samme. Der var ikke noget at skulle prøve at få det lirket ind, eller overbevise, eller noget. Det var slet ikke nødvendigt. Hvad stødte de ind i der? Altså, også ved dig. Altså, hvordan kunne du tage imod det lige pludselig, hvis du ikke har kunnet tage imod det før? Hvad er der så ligesom sket i det her? Eller var det bare sådan, nu vil jeg virkelig bare høre alt og sørge for at sige ja til det hele? Eller trængte det også ligesom ind? Eller hvad skete der? Eller jeg har lige mange spørgsmål, men var du også klar over inden, at han havde det sådan, at der ikke var noget, der kunne lande på ham? Fordi det er jo ikke sådan skyld og ikke skyld. Altså, der er to parter i det, så det er jo ikke det, vi sidder med. Altså, vi opererer aldrig med begrebet skyld. Men der er nogle årsag-virkninger, og der er nogle måder at opfatte ting på, ikke? Men nu stiller jeg lige en masse spørgsmål her. Det var i hvert fald en stor øjenåbner for mig, at der simpelthen var en hel bunke inde i ham, som han ikke havde kunne komme af med. Ja. Og det, efter vi havde talt med jer, så var jeg i hvert fald virkelig besluttet på, at jeg må give ham lov til at tale nu, og få sagt nogle af de her ting, og altså lytte. Ja. Så det var jeg meget indstillet på. Og så var det faktisk, altså midt i det her, der har jeg savnet igennem årene at mærke, at der var en mand, som havde noget på hjertet, fordi det var jo også blevet slukket mere og mere. Så det var, da han begyndte at sidde og sætte ord på nogle ting, og jeg kunne mærke, det er simpelthen ægte, det her. Ja. Det er sådan, han har det. Og han vågede at få sagt det helt, som det var. Så var det faktisk virkelig forløsende. Altså, jeg var egentlig meget taknemmelig over, at der er et menneske her, som har noget på hjertet, eller at mærke, han var der. Altså, der er nogen hjemme, eller hvad man skal sige. Så du har sådan set savnet
hvert fald som en efterrationalisering, kan man sige, har du savnet, at han ligesom kom frem, og du har ikke rigtig vidst, hvor dybt det var i ham, det her. Kan man sige det sådan? Ja, det kan man, og jamen, det har jeg. Jeg kan se, og det er selvfølgelig en efterrationalisering, men jeg kan se, at som kvinde, at jeg har brug for at have en stærk mand, og have en at bokse op imod, og have en, som ikke bare bliver stille, eller får fred, eller hvad kan det, eller fladt ned. Ja, altså som det fik vi også talt om, at tit hvis jeg har sagt noget til ham, eller så har jeg forventet, der kom en kamp, eller han sagde fra, eller hvorfor? Altså har du du har forventet, at han sagde fra, når du sagde noget til ham. Hvad er det sådan en trang i dig til ligesom at se, om der var noget mand i ham, eller altså sådan ligesom teste ham, eller hvordan? Eller hvad kunne det være for nogle situationer? Ja, hvad kunne det være? Fordi det er jo lidt, måske nogle gange, altså det kvindelige, at vi vil gerne have en stærk mand, men når han så kommer, så er sådan, okay, ikke? Altså slap lige af, ikke? Så kan vi alligevel måske heller ikke tage det i virkeligheden. Det er det. Ja. Så hvordan virker det på dig her? Ja, var det fordi, han ikke var skrab nok, siden du kunne tage det, eller hvad? Det kan da godt være. Det kan være, at vi skal have et par runder mere. Ja, det er et godt spørgsmål. Hvor han ikke begynder at rulle sig ud, jo. Ja, lige præcis. Det er godt, jo. Lige præcis. Ja. Det er lige det. Så blev det stille her. Ja. Hvad tror du? Jamen, det har været svært for mig at tage imod, når han rullede sig ud. Så han har rullet sig ud? Ja, vi har haft mange diskussioner igennem årene. Ja. Og det har som regel været mig, der vandt dem. Og derfor er der også kommet den her bunke i ham, og følelse af, at jeg kan ikke vinde den sejr. Og så når det er sagt, så er jeg så begyndt de senere år særligt at kunne se, at det her, det skrider. Altså, det går galt. Og savnet, altså kunne mærke, at han var hul. Der kom sådan en tomhed. Ja. Og hvem er han, og hvorfor kommer der ikke noget fra ham? Og så efter den snak her, vi havde sidst særligt, kan se, at det er jo noget, jeg har været med til at producere. Så har du tænkt over det før, om du ligesom har slukket noget i ham, eller det her med, at du ligesom vandt runderne hver gang, at havde du sådan en eller anden fornemmelse indeni, at det er meget fedt at vinde, men det er alligevel et eller andet, der ikke er så fedt, eller hvad? Hvis man sådan skal gå tilbage, eller er det først nu, at det er blevet mere klart for dig? Jeg tror nærmest det første er nu, fordi jeg har egentlig bare tænkt, så det gik han med til. Så forstod han endelig, at jeg havde ret. 1-0. Så forstod han endelig, at du havde ret. Ja. Præcis. Men det har I så været nu har I så været i situationer, altså hvor du reelt kunne mærke, at du godt kunne back lidt over fra den rettighedsfølelse der, eller, og helt reelt, sådan helt ned i maven, ikke bare for at være god, eller terapeutisk, eller hjælpe ham med den her bunke, eller, fordi det er jo også det her med at være over og under. Ja. Altså, fordi man kan også godt være meget larret sig over, hvis man synes, en eller anden person er sådan lidt, jamen lad ham nu bare få en lille sejr, ikke? Eller sådan, hvordan? Jeg synes, Hvad tror du? Hvad tror du selv? Er du ligesom nået dertil, hvor du kan vurdere det, eller? Det ved jeg ikke, om jeg kan vurdere i virkeligheden. Men jeg ved, at han tog fat i nogle ting, som ramte mig, som jeg ved, det her det er sandt. Og det at høre ham ligesom sætte ord på, det her, det kan jeg ikke leve med i dit liv. Det ramte mit hjerte, kunne jeg mærke. Og som sådan en stopper. Altså, og det, at han satte ord på, det vil jeg ikke finde mig i mere. Det skal stoppe det her. Det kan jeg ikke leve med. Det kunne jeg mærke, at det ramte. Og hvad ville der ske, hvis han ikke kunne leve med det mere? Altså, var det ude på kanten på den måde, at du ligesom tænkte, jamen, jeg vil alligevel ikke have, at han går ud af døren, eller var det sådan nervepirrende, eller var det bare sådan, fordi I bund og grund er gode venner, og så
kunne I lige snakke om det, hvis det så er det, du føler? Eller sådan. Forstår du? Altså, kom det sådan til lidt en frygt? Altså, kan han virkelig, altså mener han det, han siger, eller kan han finde på at smutte, eller? Altså. Jamen, han startede inden samtalen med at sige, det er ikke fordi, jeg er på vej ud af døren. Nej. Altså, lad os bare begynde at tage hul på det her. Fordi at jeg tror, allerede inden vi gik i gang, der tænkte jeg, hvor bærer det her hen? Ja. Den der kæmpe bunke. Var du bange for at det kunne komme til noget ultimativt? Ja, jeg tror, det lå lidt og lurede. Ja. Og også i det her, vi begyndte at snakke sammen, så er der også kommet ting op i mig, hvor jeg kunne se, at der var faktisk en sårbarhed, som jeg ikke har været helt i kontakt med. Mm-hmm. Så jeg begyndte at kunne mærke den der, at han kunne reelt godt kan vide, hvor træt han er af mig. Altså, men jeg vil ikke sige, at det var ikke sådan derude på kanten, hvor jeg tænkte, nu går han. Nej. Men jeg kunne mærke ham for første gang i meget lang tid, og det var som om, at bare det nærmest var lægedommen, at høre ham sige stop, og det her, det vil jeg simpelthen ikke have. Og så mærke han ligesom rejse sig, altså, og ja. Det gjorde dig måske også tryg, at du siger, at du mærker, at han ligesom rejser sig, han kommer frem. Jeg tænker måske også, at der måske også kan være lidt dårlig samvittighed som kvinde, hvis man ligesom ved, at ens mand ikke kommer op til overfladen, når han sidder og siger det. Så kommer der vel også en anden form for lettelse, altså. Ja. At du sådan mærker, okay, nu kommer han frem, og nu kommer han til ord, og nu kommer der lidt mere balance i det her. Ja, det er det. Du siger også selv, at du fik altid ret, kan man sige, ikke? Ja. Jeg tænker bare på, at det var nok ikke din opfattelse, at du altid fik ret. Jeg vil da gætte på, hvis du ligesom tænker tilbage på den tid, så vil du sikkert tænke umiddelbart, at det bare, om vi snakker om alle tingene, og så landede vi tingene. Ja, præcis. Og så blev vi enige om det. Ja, præcis. Og det er aldrig gået op for dig, at han faktisk aldrig har fået lov til at vinde. Nej. Eller vinde. Han har ikke fået lov til at få gennemført noget, han havde på hjerte. Nej. Men mindre det var noget, du også havde på hjerte. Præcis. Det tror jeg, det er nok det, der sker. Du snakker om, at mænd gerne vil have fred. Altså, det er nok ikke, fordi vi sådan på den måde ønsker at have fred, men det er bare ligesom, vi kapitulerer, tror jeg, som mænd. Ja. Og så er det bedre med fred, fordi kvinderne plejer at være dem, der er bedst til at snakke situationerne til ende, og de ved med at argumentere. Være i det på en måde, indtil man til sidst tænker, tror jeg, mange mænd tænker, jamen altså, så bliver vi bare enige om det, fordi der skal vi ikke snakke om noget andet, skal vi ikke se at komme videre. Du nikker. Nemlig, ja. Manden nikker herovre i den varme stol. Man når ligesom et punkt, hvor man bare sådan ikke orker mere. Altså. Og så har jeg jo mit arbejde og mine venner, og du ved, så fokuserer jeg på noget andet, som jeg egentlig synes er mere meningsfyldt, end at blive ved med at snakke om alt andet, som jeg alligevel ikke kan forholde om, og ikke kan få gennem. Har du følt, at det var din skyld, eller altså, at det var dig, der ligesom havde problemet, eller har du været bevidst om, at det var hende, der havde problemet, eller har det været 50-50, eller hvordan? Jeg har vendt det indad mod mig selv. Du har vendt det indad. Ja. Er det meget typisk mænd at gøre det? Altså, man ligesom tænker, hvad kunne jeg selv have gjort? Altså, I er jo ligesom traditionelt på en måde hovedansvaret i familien og det gammeldags. Jeg tror, mænd er meget bedre til at på en måde at se sig selv, end kvinder er, tror jeg. Altså. Okay, så. Ja, tak. Altså, jeg tror, det er meget normalt for en mand at ligesom synes, at altså, okay, hvad kan jeg galt der, og det kan jeg godt have gjort bedre. Og, altså, man tænker tit som mand, tror jeg, det tror jeg, mange mænd gør, at man ligesom lander det på sig selv og synes. Jeg synes jeg har altid lagt mærke til, altså, forestiller mig sådan, når kvinder ligesom er ved en café, så sidder der sådan 4 eller 3 enlige kvinder sammen med en gift kvinde, ikke? Og så kan de alle sammen blive enige om, at hende, der er gift, hendes mand, han er i hvert fald frygtelig. Virkelig.
Så det tror jeg ligesom, der er mænd meget mere. Altså det er også min erfaring med alle de par, jeg har haft. Altså mændene klager aldrig over deres kvinder. Men kvinderne, de er fyldt af det. Fyldt af hvad der er galt med deres mænd, ikke? Det er altså voldsomt generaliserende, men det er bare, hvad jeg har oplevet. Jeg synes, det er meget sjældent, at en mand sidder og taler ned om sin kvinde, og det er heller ikke ham, der vil til terapi, vel? Altså, han vil bare prøve at klare det. Det er vel også den mandlige stolthed, ikke? Altså, han synes, han skal klare det, og han vil gerne klare det, og så er det nok ham, der ligesom er noget i vejen med, ikke? Hvis han kunne nok have gjort et eller andet, tænker jeg. Så man kan sige lidt firkantet. Hvis en mand går for en kvinde, så tænker manden nok, hvad gør jeg galt her, hvad kan jeg gøre bedre, og det var altså på den måde, ikke? Og hvis en kvinde går for en mand, så tænker man, hvad kunne manden have gjort bedre her, ikke? Og hvad er vi for nogen? Hvad er der gået galt med ham, ikke? Hvad er noget? Jamen, det er desværre rigtigt, altså. Det er rigtigt. Det er jo super positivt, at I har fået taget hul på den bunke der. Så hvor mange ting var der i den bunke, eller hvad skal man sige? Ja, 2 ting indtil videre. 2 ting, som er kommet frem. Jamen, der er sikkert mange gode samtaler, I kan få der over aftenkaffen. Men der var også det med den bunke. Den anden side af den bunke, det var jo også, når der så kom noget op, som du skulle forholde dig til. Så i stedet for at forholde dig til det, så blev det ligesom, altså nu kan det være lidt nok-agtigt, ikke? Jo. Fordi jeg har hele den her bunke liggende alligevel, så nu smider jeg det bare op på toppen af den her bunke. Ja. Så det er jo den anden side af det, at den bunke også forhindrer dig i at faktisk tage den konkrete situation, og så gøre noget ved den situation. Mm-hmm. Ja, det bliver passiv, altså, eller hvad skal man sige, opgivende, eller kigger ind af, og men problemet var jo nok, at det her tilfælde, at du ligesom mistede frimodigheden på en måde, ikke? Når du kom hjem, og det har jeg jo hørt så mange gange, mens det kører for mig på arbejde, når jeg kommer hjem, så kan jeg ikke finde ud af noget. Så der er et eller andet, der går galt på en eller anden måde. Altså. Jeg tror, det er fordi, altså, du vender det ind af, ikke? Og så mister du egentlig selvrespekten undervejs. Altså, fordi du kan faktisk ikke helt se dig selv i øjnene, fordi den der bunke, du ikke har klaret, det ved du et eller andet sted inden i det også godt, at du skulle have klaret bedre. Ja. Og så smider du op på den bunke, og så får man aldrig komme ud af den onde cirkel. Fordi selvrespekten egentlig er gået i stykker, ikke? Men så kan andre jo heller ikke respektere en. Nej, det er det. Hvis ikke man kan respektere sig selv. Så det er jo... Det er og hvis en mand gerne vil respektere, så han ikke respekterer sig selv, jamen så kan hans kone måske heller ikke respektere ham. Det er sådan, det går. Ja, så det er også ligesom på en måde, det ender i noget underskud for begge parter. I stedet for, at man egentlig bare kunne, altså ligesom man gør med børn, ikke? Der roser man, og man bygger dem op hele tiden, ikke? De vil gerne have ros, og bare du lavede en flot tegning, og alle mulige ting, ikke? Og der ligesom, tror jeg, bare en tendens til, når man så bliver et par, jamen så skal man jo ikke gå og rose hinanden, altså. Og så fordi, så kan der være nogle issues, hvor man ikke... Jeg har sagt, jeg elsker dig dengang. Ja, for 30 år siden, eller et eller andet, ikke? Men altså, jeg tror egentlig godt, at det kan være et problem. Så tænker man bare, jamen du ved jo, at jeg elsker dig, eller du ved jo, at jeg respekterer dig, men det er meget godt at lige huske at... Det ved man ikke alligevel helt. Godt lige at huske at sige det, ikke? Nemlig. Så... Jeg tror, det er et større problem, at mange mænd mister simpelthen selvrespekten i forhold til deres hjemmesituationer, i forhold til deres hustruer. Det er jo også noget med, når der er børn, så er der jo tit uenighed omkring, hvordan de skal takle det, ikke også? Og jeg synes også, det jeg har set tit, så bliver det moren, der bliver mere aktiv i forhold til børneopdragelsen. Og faren, han er mere sådan laid back på en eller anden måde. Og hun synes bare, at han skal tage sig af det her, fordi kan du ikke sige noget til dem, og de gider ikke gå ud med skraldespanden, og det og det og det og det, ikke? Og så kommer den kamp ligesom ind, ikke? Jo. Også, det tror jeg da også er en, du ved ikke, om I har oplevet, men vi har også børn jo. Hvordan har det været der? Har det været sådan
hvem har været den strengeste, altså i jeres? Det har også været moren. Det har været moren. Det har det været. Ej, den snakker I ikke nået til endnu, tænker jeg. Eller hvad? Ja, Har I snakket om det? Vi har talt lidt om det, at vi kom til at tale om for mange år siden, at da vores børn var helt små, at jeg spurgte min mand, hvordan skal vi egentlig opdrage dem? Hvor han netop svarede, at det kommer af sig selv. Nå ja. Og at det var ligesom vores udgangspunkt. Vi startede der. Så fra starten har vi ikke stået særlig stærkt, fordi vi netop ikke var enige. Nej. Og jeg har været den skrappe, og han har været den søde, og det har vi bare fundet ud af, at det virker bare overhovedet ikke. Nej. Og vores børn har lidt under det. Ja. Det har været det har været svært for dem. De har haft brug for en blød mor og en far, der kunne sætte nogle grænser på en eller anden måde. Ja. Så det er noget, vi begyndte at tage fat i. Ja. Det er jo sikkert meget kontroversielt at sige det i dag. Altså, Ja. jeg hørte forleden dag et interview, hvor intervieweren han sad og talte med en kvinde, som, jeg kan ikke lige røbe, hvem det var, men i hvert fald, så sagde han, altså, sidder du simpelthen og siger, at der er biologisk forskel på mænd og kvinder? Er det det, du sidder og siger her? Og så hun skulle prøve at fedte sig ud af det her, ikke? Så tænker jeg bare, at folk er blevet gale, altså det rabler for dem fuldstændig, ikke? Men det er jo den her præmis, som sikkert folk, som sidder og ser det her, de tænker måske, jamen hvad, hvorfor skal hun være blødere, og hvorfor skal han være strengere, ikke? Altså, Det er fordi, det virker. det er fordi, det virker. Lige præcis. Men bare, altså, er det ikke vildt? Bare det er jo sikkert mega kontroversielt. Altså, Det er helt så, ja. Fordi der er også mange fædre i dag, som er meget søde og meget, ja, det vi ville kalde før i tiden kvindagtige på en eller anden måde, ikke? Altså, så det, der er mange ting, der bevæger sig der med identitet også, ikke? Men jeg har i hvert fald en erfaring af, at det med den hårde og strenge mor og en blød far, det virker ikke. Det er jo også bare det, I er uenige i. Det virker jo heller ikke. Altså. Men det er i hvert fald det, I ligesom sidder og siger her, ikke? At Det er som om, det var blevet byttet om, og vi begge to egentlig også led under det. Og børnene kunne mærke, at de kunne mærke, at det ikke var godt. så tror du havde været glad for det dengang? For det er jo også tit, vi beskytter også vores børn, ikke? Altså, ville du have været glad for, at han ligesom kom og var lidt strengere, end du var dengang, tror du? Eller ville du have korrigeret ham, eller sagt, nu skal du ikke være for hård, eller sådan noget, tror du? Jeg tror faktisk, at jeg ville have sat pris på det. Ja. Det tror jeg faktisk, fordi jeg har selv fået nogle kærlige, gode grænser fra min far. Og det har hjulpet mig meget. Ja. Så derfor vidste jeg, at de har brug for nogle grænser. Der har ikke været en overbevisning i mig om, at de virkelig havde brug for, at jeg var på banen. Så det Hvad så? Er de så vendt tilbage til dig senere? Det er jo tit større børn, de tager nogle gode snak med deres forældre, når de bliver teenager og ældre, ikke? Det er det. Vi har haft nogle meget ærlige og åbne snakke omkring, hvordan det har været. Og de har virkelig givet udtryk for, at de savnede mig, som endda sat grænser, klare grænser for dem. Og de savnede en mor, som endda ligesom var sød og kærlig, og altså gav med den moderlige side, hvor det ligesom om jeg alligevel, den rolle kunne jeg, selvom jeg var den søde, så var jeg alligevel ikke den, der kunne udfylde. Det var ikke den bedste mor i familien. Det var ikke den bedste mor i familien. Det kunne jeg alligevel ikke finde ud af. Nej, det er da også for dårligt, hva'? Det er svært at være en, man ikke er, ikke? Ja. Jamen, det er jo super spændende. Ja. Så må vi jo se, hvordan I kommer videre, men I er jo altid velkommen til at vende tilbage, så kan det være, at I kan komme i den varme stol igen en anden gang. Eller vi kan tage det lidt mere bag kulisserne, men tak, fordi I ville være med i hvert fald. Det var egentlig bare meningen, at vi skulle sidde
at snakke vi to, men så da vi så lige havde haft den her samtale, og så tænkte jeg, men det var da egentlig en meget god idé det her, at lige beholde den varme stol her til denne her seance også. Ja. Så har du mere i dig, skat, som vi skal runde af med, eller så tænker jeg da bare, at vi siger tak for i dag, og tak fordi I lyttede med derude. Så håber vi også ser med, når vi får det næste par i den varme stol. Tak for i dag.